Det sidste, jeg sådan kan huske, det er, at Jonas han kalder for kort i radioen. Jeg har fået at vide, at jeg selv er gået op i lejren. Og vi kommer op i lejren, så kan jeg sådan, kommer jeg sådan til mig selv og sådan helt forvirret over, hvor jeg er henne. Altså. Og får snakket med Jonas sådan, lige for at berolige mig. Så, vi går lige over til lægen, og lægen han kigger, og min trommehinde er sprunget. Og jeg er sådan helt diffus, og han tager mit våben og får det afladt og så videre. Og så får vi siger, gå lige i bad med dig og få lige lidt ro på. Og så får vi snakket om aftenen og sådan noget der, fortæller nogle af drengene, at de troede, at de skulle ned og samle to lige op. Så tæt var det. Hvor man sådan, hold op, det er alligevel altså, at være tæt på ret kort tid, flere gange. Og så går natten, og sover egentlig sådan, okay. Så bliver det bare værre og værre og værre, og jeg spiser ikke, jeg drikker ikke. Bliver indlagt på infirmeriet med drop, simpelthen for at få væske. Og Jonas sådan prøver sådan, du skal i hvert fald ikke på vagt, du skal i hvert fald heller ikke lige med ud og gå patrulje, og vores patruljetur var lige slut lige på det tidspunkt. Så der var en af de andre delinger, der lige skulle tage over, så vi havde vagten. Så sådan, du skal lige have ro på at få snakket ind lige med præsten. Og hver gang, at der bliver skudt, så bliver jeg taget med over til tokken, hvor sådan, her kan du høre, hvad der sker, og bliver der skudt, så kravler jeg under sengen. Eller, altså, jeg var virkelig, virkelig granatschok, for at sige det pænt. Det tager cirka 4-5 timer at køre til Armadillo, og det tog et kvarter at flyve til Bastien. Så det gik stærkt, og så bliver jeg kommer over på infirmeriet og snakker med en skotte psykiater, som siger, at du skal bare hjem i 3 uger, og så er du klar igen. Det gør vi ved englænderne. Jeg skal bare hjem. Og der faldt sådan lidt mere ro på mig, når man kom ind til Bastien. Der var kaffe, og der var almindelig mad og alle de her ting, så der faldt sådan lidt ro på. Men lige snart der blev skudt ud i området, så farer jeg jo sammen igen som sådan en eller anden lille musik, der blev jagtet. Vi er mellemlanderen ikke langt i England. Flyver videre til næste lufthavn, hvor vi så bliver hentet af det danske Challengerfly med 2 piloter og 2 læger. Kommer ombord, og så spørger lægen sådan, hvad mit problem er, at jeg kan ikke trykke ud lige. Jeg døjer rigtig meget med mit ene øre, og jeg synes, det hele det summer. Og det kaldte han så op til hvad hedder piloterne, så kaldte de over radioen, så fløj de under det, de skulle. Og jeg bliver tilbudt at gå til psykolog, og så bliver han sådan mere og mere for rolig og siger, at der er et eller andet, der ikke passer. Og der kommer der en neuropsykolog fra senioren, skal jeg sende over i København, som begynder at fortælle om det her TBI, Traumatic Brain Injury, og siger, at det ligger sygt meget op af PTSD. De har stort set samme symptomer, men de behandles på 2 forskellige måder. Jeg får så tilbudt den her undersøgelse, som, og vi mødes en enkelt gang og snakker om det, hvad der skal ske. Og så siger hun, ja, jamen, han har som en stressnom, men han har også en blastskade i hjernen. For at kunne forstå det bedst, hvad en TBI er, så er det en vedvarende hjernerystelse. Det tog hårdt i sin tid. Der havde rigtig meget med hukommelse, husting. Jeg skulle skrive alt ned, det skal jeg stadigvæk. Hovedpine, træthed, alle de her PTSD-lignende symptomer også, men som egentlig så bare var noget andet. Jeg fik en førtidspension på det. Har fået 85% erhvervsevnestab. Ham, der fik min plads efterfølgende, brækkede ryggen ved den eksplosion, som Jonas han døde af. Han var delingens far, og han reddede mit liv, og jeg kunne desværre ikke redde hans. Jeg nåede aldrig sige tak. Og den måde, jeg kan sige tak på, det er, at min søn han skal opkaldes efter ham.